En dag skulle far ud at rejse. Åh nej, far. Du må ikke forlade mig. Jamen, det skal jeg. Og så kom der en helikopter. Og så tog far ved den. Og så fløj de langt væk. Billy, han blev derhjemme i huset og legede. Måske kom der lige et lille får. Hej, Billy. Hej, får. Mæh. Ej, hvor er du sød. Så går jeg lige lidt igen her. Hej, hej. Imens var far ude at arbejde og lave en masse spændende ting. Men en dag, da Billy han løb og legede, hej, hoppa, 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 havde det sjovt. Så kom far hjem. Hej, Billy. Hej, far. Elsker dig.